Er I klar? Så pak de telefoner væk. Er I klar? Telefoner væk. Det er noget, som sådan inspirerer mig rigtig meget til sådan noget Bauhaus-arkitektur og sådan, sådan noget arkitektur, hvor, hvor bygninger sådan ikke går ind og ødelægger omgivelserne, men sådan går ind og smelter ind i omgivelserne. Og sådan, jeg synes, at den her måde sådan at bygge musik op på, og sådan det her med sådan frameworket omkring musikken, ikke skal definere musikken, men at musikken ligesom får lov at leve sit eget liv i den virkelighed, der nu er. Wow. Du har øvet dig på det her. Det, jeg har fundet til jer, det er simpelthen en dokumentar af Friis og Moltkes, arkitekternes arbejde i Danmark. Og det her, det er simpelthen, hvor de står og taler om Odder Rådhus. Men du skal skrive noget for videre. Det er farveinddelt. Det er sådan helt ned. Ja. Det her, det er, wow, Signe, hva? Det er Odder Rådhus, dengang det blev bygget tilbage i 70'erne. Er, du er det der, I har siddet der og drukket? Der har vi siddet der og drukket. Hvor er det sjovt. Og så står altså sådan en arkitekt meget begejstret og fortæller om farveinddelingen og måden, hvorpå det her byggeri ligesom ikke må ind og gå ind og sådan være skæmmende for omgivelserne. Det synes jeg er meget... Det synes jeg er meget god pointe. Jeg er sådan typen, der kan blive decideret rasende, hvis nogen opfører et stykke byggeri et sted, som på ingen måde passer ind i omgivelserne. Så det kan jeg... Så har jeg lyst til at gå hen og sende sur mail til kommunen. Altså, hvordan fanden kunne I gøre det? Det er... Ja, så er det, ja, det er godt nok. Hvad det synes I ikke er spændende? Jo, det er der. Jeg har mit stil-ikon nummer et. Selvfølgelig. Det er min yndlingsfilm, der ville. Det var Grease med Danny Zuko, spillet af John Travolta. Det synes jeg var the bomb, og han var indbegrebet cool. Ja. Det er en film også. Altså. Og jeg har... Altså... Jeans og, du har stilen. Og læderjakke, altså det holder, og nu kan jeg afsløre, at jeg har utrolig dårlig smag, så jeg tænker, at man skal køre det klassisk. Jeg har prøvet at gå i farver og striber og alt muligt andet lort, og jeg lignede et altså, det noget, var yngre, tænker noget, der var løgn, og jeg havde striber i håret, og det var skrækkeligt. Så fordi helt klassisk. Vi er så kulørte indvendigt, så vi simpelthen bliver for meget gode, hvis vi, hvis vi også tager, ja, kulørte tøj. Så helt klassisk. Sort læderjakke, rock, grease. Du ville fandme heller ikke tage den læderjakke af i Texas. Aldrig. Nej, der var vi har lige været i Texas, og det var super varmt. Og det var virkelig så tæt på at være et hedeslag. Ja. Den jeg rendte rundt og svedte, og det var det værd. Men der var også flere, der kommenterede på den og sagde, wow, det er en flot læderjakke. Ja, helt klart. Helt klart. Det er vigtigt. Det gik lige hjem. Det er vigtigt at fortælle folk, når de har en flot læderjakke på. Hvad skal man sige det? Wow, det er en flot læderjakke. Altså, jeg har lidt blandet bolcher med, vil jeg sige. Og jeg tror, det her er måske ikke lige sådan tøjstilsmæssigt, men altså, jeg har taget Spice Girls med. Hvorfor gør den det? Ja, yeah, nå. Spice up your life. Det er sådan lidt, der er lidt steampunk over den her video. Og det er lidt senere Spice Girls. Ja, men jeg tror generelt Spice Girls har været sådan, ikke deres, måske lige deres tøj, men deres... Det er sådan, det har bare været sådan en powergruppe for mig, som jeg tror, det er så. Ja, dem har jeg taget med. Og så har jeg taget... Det er også meget sort, lige det der. Det er meget sort, men de er også, de var bare super seje, kan jeg huske. Samlet med de der billeder og sådan... ja, der var bare virkelig female empowerment med de der... Fik du lov til det? Ja, ja. Jeg har siddet bag... på vej hjem fra, eller til fodbold med alle mine veninder og mig i bilen, og så kommer Spice Girls på radioen, og så bliver skruet op, og så bliver der bare sunget med. Det fik jeg fandme ikke lov til. Hvorfor? Fordi det var da bare, jeg ved ikke, om det var nok ikke de ord, de brugte, men kapitalens måde, store kapitalens måde at vride penge ud af små uskyldige piger. Ja. Yeah. Det var der ikke noget af hjemme hos mig. Der gik du glip af noget. Det ved jeg nok ikke. Altså, ja. Jeg tror heller ikke, musikken måske faldt i sådan en vildt god jord hjemme hos mig, men altså. Så har jeg taget This is England med. Den har jeg også. Det tænker jeg nok. Og det er sådan ret... Ja, vi er inde i vores polo-trøje-fase. og, ja. Men den er, det er jo faktisk i virkeligheden en meget smuk og ret vanvittig film. Den er fed. Den er fed, men der er nogle ret vilde issues, der bliver diskuteret. Men det er mere sådan, det er faktisk ren visuel stil, synes jeg, at de ser så mega seje ud. Og tror jeg egentlig altid har set ret meget op til sådan
folk, der gik i sort. Og sådan også Johnny Cash, som var sådan helt sådan... Det er også bare lækkert. Man kan se, at folk har nærmest en uniform på. Ja. At det er så stilrent. Det er en uniform. Ja. Ja. Det synes jeg er super lækkert. Også som band, at vi er sådan en lille her, og vi har uniformer på. Jeg har apropos det der med at være en lille her. Vi snakker nogle gange om, at Nelson Kane er sådan en tremands her mod verden. Nu skal jeg lige finde ud af, om jeg kan... Jeg har simpelthen taget et klip med fra Girl Interrupted. Kender du den film? Ja. Winona Ryders, ved hun? Winona. Winona. Ja, inden det er fint. Korten, og så går de ned og køber is, og nu spoler jeg lige lidt frem. Og det er meget fedt, fordi de er helt... Altså, de er jo helt skøre gule. Jeg har helt glemt, hvorfor jeg køber. Jamen, det er simpelthen så god en film. Og så er det bare sådan en situation, hvor de bare bliver enige om alle sammen, at nu er det bare... ja, vi er skøre i hovedet, og nu tager vi den helt ud. Mm. Og så bliver de simpelthen... kæft, man nu lærer. Men så til sidst, så... så tager de den bare helt ud, fordi så er der nogen... Det er jo klart, der kommer nogen, som hende der Winona kender fra sit tidligere liv, og så sådan, nej, du er nok blevet skør, hva'? Begynder de alle sammen at skabe sig helt vildt. Du skal ikke komme her og være normal, og så tro, at du bare kan pege fingre os. Og det minder mig bare sådan om... Jeg minder mig om sådan en ting, som jeg havde en efterskolelærer engang fortalt mig. Mm. Han havde arbejdet på sådan et sindssygehospital, og så havde de skulle spane en mand inden, fordi han fik sådan et anfald af en eller anden art. Og så skreg han bare ud gennem den her dør. Sådan, det eneste, der er galt med mig, er, at der er flere af jer. Mm. Ja. Og det synes jeg var mega stærkt. Mm. Og det sådan har jeg det også nogle gange lidt med os. Altså, det er ikke grund til, at vi er usædvanlige. Jeg er jo bare, fordi der ikke er så mange af os. Det er jo ikke, fordi der er som sådan, at... Ja. Der er noget underligt i det, vi laver. Men der kommer forhåbentlig flere og flere. Ja, det kan man da håbe. Ja, det er også det, der nogle gange, du kommer jo også fra en lille by, ikke? Ja, totalt bundeby. Ja, og vi kommer også fra, vi kommer også fra en lille by. Det der med sådan at bryde ud på den måde nogle gange, tror jeg sådan, det der jantelov godt kan være sådan lidt... at der er sådan alligevel sådan en lille film af sådan... skal jeg passe på med at... stik for hovedet alt for højt op. Det er sjovt, fordi at jeg har det sådan med jantelov, at for mig er jantelov ikke noget sådan negativt. Det er for mig er jantelov sådan en måde for en kultur at regulere sig selv på, og det i virkeligheden i bund og grund handler om, at man har nogle bekymringer på vegne af hinanden, som handler om, at jeg vil så nødigt, at det går galt for dig. Mm. Så jeg giver dig lige heads up, fordi nu er du på vej ud et sted, hvor det kunne være farligt. Og det vil jeg egentlig bare gerne sige til dig. Og jeg tror, hvis man har sådan et view på det fænomen, som så har fået navnet Jantelån. Så tror jeg bare, at hvis man tager lidt ja-hatten på i forhold til det, og så siger, okay, wow, fedt, tak fordi du bekymrer dig om hvad jeg laver, og hvor jeg er på vej hen. Men det skal du ikke, det er okay. Jeg har styr på det. Mm. Så tror jeg, det er også nogle gange bare et spørgsmål om indstilling. Ja. Yeah. Nå, lad os se en video med trommer i. Ja, med trommer. Det er The White Stripes, Hottest Button to Button. Der tror, det er så fedt. Jeg tror bare, generelt farver, den er ret farvig. Det er rød, sort, hvid. Og så er den bare hjemmelavet. Den ser i hvert fald meget hjemmelavet ud. Og det tror jeg er sådan ret gennemgående for os, egentlig. Det. Altså, jeg kan ikke finde ud af, om de bare har haft helt utroligt mange ens trommesæt, eller om de har klippet sammen. Så lidt ved jeg om hvilken film produktion. Ja. Det burde man faktisk lige undersøge. Men det er jo altså det ser jo bare så mega sej ud. Han er altså også. Ja, men har du set ham smile? Alligevel. De er ikke alle sammen perfekte. Nej, det er rigtigt. Men de ser bare pis godt ud og mega seje. Og der er igen også der med at Jack White selvfølgelig hele tiden har været vildt dygtig til at spille, men det har Mac jo ikke. Det er ligesom været. Ikke så start med. Det er da historien. Historien om bandet er jo, at... Det ligesom... Alle starter ud dårligere og bliver bedre. Undtagen Jack White, der blev født som et geni. Møbelpolster. Han møbelpolster. Yes. It's true. Så han gemte sådan hidden secrets i møblerne, han lavede hen over årene. What? Også med det der Third Man Records der. Så han gemte sådan... Hvad? Han har sådan... Ja. Yeah. It's true. Eller altså, det siger internettet. Okay. Internettet lyver aldrig. Ja.
Så måske er det sådan lidt gennemgående, at vi er sådan lidt... Black.